Mathias. Aalborg er hernede. Ålen. Læg dig lige ned, Aalborg. Ålen, Mathias. Kom lige, Aalborg. Mathias, ålen er langt væk. Ålen Læg er dig ned, langt. Aalborg. Vi skal bare sove her. Og vi soler på dig. Ålen, Mathias, den er totalt væk. Der var en gang. På Suvejle, den ringede. Ja, men det var fordi, at min Tamagotchi, den døde. Jeg kan godt tænke mig at vide, hvorfor lyset stadig virker. Ja, det er fordi, at der er kamera på. Så kom her. Ålen, den mangler. Den mangler oppe i sulet på Mathias. Der var engang råddanmer. Den er langt oppe i sulet. Prøv at zoom deroppe, der var et politi deroppe. Prøv at se. Jamen, den er død, Prøv at se deroppe. Den er død, den er der ikke mere. Den er død, den er der ikke mere. Aalborg, vi havde rav i den dag. Jamen, den er død, den er der ikke mere. Den er død. Den er rigtig død, den er der ikke mere. Den er død. Den er helt død. Den er helt død, den er der ikke mere. Jeg har engang optaget Steven Spielberg. Nej, men han er død. Han løb på en grev. Han løb på løbebånd. På en grev. Han løb på løbebånd. Løbebånd, men han døde. Og så spiste han kratter af Aalborg. Men Mathias, han døde. Hvad spiste han? Han døde. Hvad spiste han? Han døde af at spise ål. Han kan ikke tåle ål. Nej. Han kan ikke tåle deres skin. Mathias, kom her. Han kan ikke tåle skin. Mathias, stegt ål, det kunne ikke lide, så døde han af det. Ja. Han døde af alt det stegt ål. Men lige så snart han døde, så fødte han hans søn. Nej. Han hedder Allan Spielberg. Nej, det var fordi, at så spiste han rejer, og han elskede rejer. Det var fordi, han og lige så snart han kunne lide rejer, så var der lys for enden af det var fordi, han prøvede at spise en helt tallerken rundt stegt ål. Og han kunne ikke nå hele tallerkenen rundt, så døde han. Ja, det er rigtigt. Han manglede den sidste for at tage tallerkenen rundt, så døde han. Det er rigtigt. Den aller sidste, så døde han. Der lå 41 laks. Ja, nej, ål. 41 ål. 41 år. På en rund tallerken. 41 ål. Hvorfor sådan han nåede kun 40 ål. Ja, jeg skal hjem nu. Han nåede kun 40 ål. Den sidste, det var en rev. Det viser sig at være en rev. Den sidste, det viser sig at være en rev.